Vi står stadigvæk i Københavns Lufthavn, Kastrup Lufthavn, fordi Ryanair, flyet, der skulle flyve til Dublin her klokken 15.30 var det, er ikke fløjet endnu, og nu er klokken altså 10 minutter over 5 i dag. Og det er ikke fløjet, det har ikke kunnet flyve, fordi at medarbejdere, blandt andet medarbejdere, der arbejder her i lufthavnen, har blokeret for selve flyvning. Eller det er i hvert fald sådan, det ser ud fra her, hvor jeg står, og det vi kan se. Men jeg kunne passende spørge Ole Johansson, som har stået ude på pladsen, ja. Og I har blokeret, så flyet ikke kunne flyve, eller hvordan? Nej, vi har ikke blokeret noget. Vi har pænt stået uden for de røde sikkerhedslinjer, hvor vi må opholde os. Vi har ikke været inde omkring flyet. Men politiet har jo faktisk været tilkaldt, og I har fået en god snak med politiet om, hvilke grænser I skulle holde jer bag og så videre. Men nu står I der igen. Jeg kan se, at din kollega står derude endnu. Hvad kunne politiet? Hvorfor har I ikke overholdt politiet, det de har kommet med? Jo, men det har vi skam også. Politiet har ikke bedt os om at forlade standpladsen. Vi har jo ikke været inde over den røde streg, det er vi stadigvæk ikke. Vi holder os pænt ude på den side af stregen, hvor vi må stå. Men når man står uden for, altså bag de røde linjer, så kan flyet ikke flyve, eller hvordan? Jo, vi står jo ikke nede bagved, for der må vi ikke stå, for der er det stiplede linjer. Der er nogle forskellige fortolkninger af de her linjer i lufthavnen og regler for, hvad for nogen man må krydse, og hvad for nogen man ikke må krydse, og hvornår man må krydse det. Men faktum er, at Ryanair, flyet er ikke lettet endnu. Hvordan kan det være? De er ikke blevet tanket, og han har ikke benzin nok til at flyve tilbage, har jeg hørt. Hvorfor har flyet ikke fået brændstof? Han har ikke vurderet, at han har kunne komme til i en tilpas sikkerhedsafstand til folk og kunne tanke flyet. Dem, der skal tanke, er jo også nogen, der arbejder herude. Er det bevidst af dem, at de ikke har været ude og tanke flyet? Det skal jeg ikke kunne sige. Jeg ved jo ikke, hvad de tænker og hvad der ligger til grund for, at han har kørt den anden vej igen. Men hvorfor har man ikke kunne komme tæt på? Altså hvorfor har man ikke haft mulighed for at tanke? Jamen, han har også kunne komme ind jo. Han må jo køre ind bagom af de stiplede linjer, og han har vurderet sikkerhedsafstanden i forbindelse med dem, der står ude på den anden side af den røde. Ikke tilstrækkeligt. Men er det fordi, I har stået der? Det ved jeg faktisk ikke helt med sikkerhed, men det kunne godt være. Så begynder det jo lige noget. Jeg snakkede med dig tidligere, Ole, og der sagde du, at I vil gerne byde Ryanair velkommen. Men når I står og man ikke kan tanke op, så byder man vel ikke velkommen? Altså, så ligner det vel mere en blokade? Nej, det synes jeg egentlig ikke. Altså, vi går ikke ind ved flyveren og står og blokerer noget som helst, fordi det er ulovligt, så det gør vi ikke. Ryanair, de har jo også tilkaldt, man mener det er Ryanair, der har tilkaldt politiet, fordi at de har stået derude, så må de jo i hvert fald opfatte det som blokade. Jamen, jeg kan jo ikke stå på mål for, hvad Ryanair mener og ikke mener, så det kan jeg ikke tage stilling til. Er du bange for, at det her det vil få et juridisk efterspil? Altså, at det, I gør derude, det faktisk er ulovligt, og det vil få konsekvenser for eksempel dig? Nej, det forventer jeg ikke. Hvorfor ikke? Nej, det kan jeg ikke se, hvorfor det skulle få. Jeg har jo ikke været inde over standpladsen. Jeg har jo holdt mig ude på den side, hvor jeg må være. Men det her, det kunne godt tyde på, at man går hen og definerer det her som en ulovlig blokade. Hvad har du at sige til det? Det ved jeg ikke. Jeg skal jo ikke kunne sige, hvordan folk tolker på en oplevelse, de har. Men altså, ikke desto mindre, så er I stået derude, og man mener, at grunden til, at man ikke har kunne få tanket flyet op, er måske på grund af jer. Er man så ikke ude i at kunne snakke om en blokade? Nej, det synes jeg ikke. Altså en blokade foregår jo, hvor du står helt inden foran flyveren, forhindrer passagererne i at komme fra bord, det har vi jo ikke på nogen måde gjort. Der har heller ikke været nogen mishagsytringer over for passagererne i forbindelse med, at de har forladt flyveren. Så hvad har I egentlig gjort? Jamen, vi har bare stået og viftet med vores Dannebrogsflag og sagt velkommen. Hvorfor har I gjort det? Men det er jo fordi, vi vil have Ryanair til at respektere den danske model og tegne en overenskomst for deres flyvende personale. Så det der med en varm velkomst, der ligger vel noget mere i det? Hvad mener du med det? Altså det der med at byde dem velkommen, som du sagde, og vi vil gerne byde dem velkommen på en, altså med flag, altså der ligger jo så noget med, at man fejrer noget med flag, men i virkeligheden
så får I Ryanair til at ringe til politiet. Nej, det er CPH, der har ringet til politiet, som jeg har fået det fortalt. Ryanair kan ikke rekvirere politiet i lufthavnen. Det er kun CPH Security, der kan det. Men i hvert fald, altså hvis ikke I havde stået derude, havde Ryanair så lettet? Det skal jeg ikke kunne sige. Det ved jeg jo ikke. Hvad kommer der til at ske med flyet, sådan som du tror det? Jamen, det skal jo flyve på et tidspunkt. Hvornår kan det? Det er jo, når det er tanket, og passagererne er kommet ombord. Hvornår bliver det tanket, tror du? Ja, det ved jeg ikke. Der skal du nok ringe over tankselskabet. Hvornår? Jeg kan se, at dine kollegaer og de andre ansatte, de stadigvæk er derude. Hvor lang tid bliver I stående derude, Ole? Det har jeg ikke nogen endelig svar på. Det ved jeg faktisk ikke. Der er ikke rigtig aftalt en tidspunkt, hvor vi ikke skal stå der mere. Så det kan jeg ikke sige helt præcist. Hvad er det, I vil opnå med at stå derude her? Vi vil have Ryanair til at tegne den overenskomst med FPU, så de kan få nogle lige vilkår i dansk luftfart for de flyvende. Så selskaberne har de samme aftaler med deres ansatte, at de aflønner anstændigt, og så folk kan leve af det. Tak skal du have, Ole. Du skal formentlig, undskyld, jeg er lige rundet af, men du skal derud igen, eller hvordan? Ja, det skal jeg nok. Det skal jeg. Okay, tak skal du have.